Hej, Ødeldok. Vil du lege? Okay, hvad skal vi lege? Vi kan spille baseball. Må jeg godt starte med at kaste bolden? Jeg elsker at se flyvende bolde, så du må godt skyde den først. Fedt! Nu skyder jeg! Nja! Hey, Arjen! Hvorfor vendte du ikke mig tilbage i den her video? I stedet for den mega nederen Ødeldok! Fedt! Nu skyder jeg! Nja! Ba! Ba! Ba ba ba! Ups.